Så er det klart til aftens sidste finale. Det er Danmarks mesterskaber i start 2017 her fra Elitehallerne i Esbjerg. Vi skal se to kæmper. Absolut profiler inden for Vandstart har været i de sidste 20 år. Vi skal se jer op på finalen. I kæmper op til fra Esbjerg Show! Danske mesterskaber i singlerækken. 8 optrædener ved PDC's VM. 7 optrædener ved BDO's VM. En tidligere placering som nummer 1 på verdensranglisten. Alle de her meritter kan vi fordele ud over de her to spillere på alle mulige måder. En drømmefinale mellem de her to spillere, hvor diskussionen i DART Danmark tit og ofte er gået på. Hvem er egentlig dansk darts histories største spiller igennem historien? Er det Per Laursen, eller er det Per Skau? Altså 48-årige Per Skau mod 50-årige Per Laursen. Hvor det altså er Per Skau, der fører i statistikken blandt de to spillere i forhold til, hvem af dem, der har flest danske mesterskaber. Men i forhold til lige netop den fortælling, der er det spøjse netop ved Per Skau, at hans første danske mesterskab altså faldt tilbage i 1993, hvor det seneste var sidste år i 2016 med en finalesejr over Ulrik Mein. Alt imens Per Laursen vandt 3 danske mesterskaber i perioden 2004-2008. Og mon ikke Per Skau havde vundet flere danske mesterskaber, hvis ikke det var fordi han havde holdt en 15 års pause fra dartsporten, indtil han vendte tilbage i 2013 og krydrede det med at vinde det danske mesterskab i den lejlighed. Der er utallige historier og fortællinger at fortælle om de to spillere. Og lur mig, om ikke der vil blive skrevet historie igen ved denne lejlighed. Nu er det altså kulminationen mellem to gode venner, to fantastiske dartspillere og på et hele vejen igennem fantastisk dansk mesterskab, vi er vidne til her. Bedst af 11 legs, først til 6 altså. Og hvis vi fortsætter på den her måde, Per Skau, så er jeg fint tilfreds. 132. Per Skau, som i sin semifinale sejrede over Ulrik Mein. Ulrik Mein, som han altså mødte i finalen ved DM sidste år. Men hvor en kamp, hvor han altså spillede med et snit på lige knap 100, altså et snit på 98 i sin 5-0 sejr. Ganske overbevisende, og ikke bare i en klasse for sig på dansk grund, men altså et snit, en præstation han leverede i semifinalen, som ville kunne være nok mod selv de aller ypperste dartspillere, også på international plan. Per Laursen havde en lidt nemmere vej, må man retfærdigvis sige, i sin semifinale, hvor Daniel Jensen, som altså var modstanderen ved den lejlighed, ikke for alvor formåede at spille op til sit niveau.
og lidt svingende, men om ikke andet så fint startet to spillere. Skarv har dog taget et vist forspring her i starten, og altså i sit eget udlæg, så på ingen måde nogen katastrofe for Per Laursen her fra en start af. Efterlader 40. Og Per Laursen kan blot forsøge at lægge et pres på. Efterlader dog ikke en lukker, og så har Per Skarv muligheden. På de 40 nu ned i dobbelt 10. Og ganske, ganske overvisende. Altså i sit eget udlæg. Ikke nogen god start af Per Laursen. Skarv har muligheden for at straffe en middelmodig indgang, altså. Nej, ikke en god sidste bil, men ikke desto mindre. For at lade et lille forspring her fra start af. Og så finder han sit spil frem igen, Per. Og det sjove ved lige netop det her opgør, det er jo altså igen diskussionen om de to giganter i dansk dart. Altså, hvem er den største af de to? Og det er altså et indbyrdes opgør, som vi ikke har set i så høj grad, som man måske på forhånd skulle tro, i og med at Per Laursen først for alvor slog igennem med sin dartkarriere i den periode, hvor Per Skarv var væk fra sporten. Og siden Per Skarv han kom tilbage i 2013, så har vi altså hungret efter at se de her to spillere op mod hinanden, men det er altså først nu, vi for alvor får set de to spillere på en af de helt store scener optræde mod hinanden. Ah, skulle formentlig være ledet op for at efterlade en mulig lukker, men alligevel med Per Skarv efterladt på 297, så er det måske ganske fint. Tænkt alligevel under alle omstændigheder her. Uheldig Per Skarv med en springer. Skal man altså pege på en forhåndsfavorit, så skal jeg med glæde forsøge at gøre det efter det her læg. Ikke så meget fordi, at jeg gerne vil være mere sikker i forhold til at byde på en vinder baseret på stillingen, men jeg vil gerne lige følge det her læg til enden. Der, suverænt lukket af Per Laursen. Så ser vi den klasse, han har, og så står det altså 1-1. Men ja, altså hvis man skal pege på en favorit til det her opgør på forhånd, så er der jo ingen tvivl om, at Per Laursen er det alt over skyggende skikkelse i dansk dart. Og på den baggrund vil han jo være favorit, men alligevel vil jeg mene, baseret på i dag i de kampe, jeg har set, så Per Skarv har virket umanerligt opsat. Også i forhold til semifinalen, og så samtidig, selvom Per Laursen, han er den mest vindende spiller i den danske første division, og jamen altid er garant for resultatet ud til danske stævner. Lad os lige følge den her op. Altså 240 for Per Skarv. Han virker altså et eller andet sted til at være i sit livs form. Og det er også det, der ligesom er afgørende, når jeg ligesom skal forsøge at udpege en favorit. For selvom, som sagt, Per Laursen er den her skikkelse, som altid går ud og laver resultater ved stævner, så har han virket en smule ude af form i en lidt længere periode. Ikke så meget resultatmæssigt, men mere selve spillet. Kvaliteten har ikke været så høj, som han har været vant til, og så har Per Laursen i højere grad kunne leve på sit navn, hvor han tit og ofte er en meget, meget svær bakke at bestige for andre dartspillere, som
Jamen det er bare en mentalt svær opgave at vinde over en spiller som Per Laursen. Men den mentale styrke, den har Per Skau. Skal have en triple nu for at efterlade muligheden på en bulle. Det er da jo tvivlsomt, om han vil forsøge at gå efter den, hvis han skulle ramme den. Nu over en triple 18 formentlig. Og ville have gået bulle for efterlade 40, efterlade 65. Fint nedspil. Så nej, favoritværdigheden tilfælde altså Per Skau, baseret på den dagsform, man har været viden til indtil videre. Og så er det også to spillere, som minder umanerligt meget om hinanden spillemæssigt. De har et utroligt højt bundniveau og taber sjældent kamp, som de ikke bør tabe. Så et interessant valg af Per Skau, som med en triple kunne have efterladt 8, men nu 46. Uha, ville have efterladt 32. Nu er det altså 18 tilbage for Per Skau op i dom 9. Kan altså vælge bare at lave den om, hvis det er det, der er tilfældet. Det gør han ikke. Han tager den sikkert. Kunne muligvis med fordel have valgt at spille den om, efter som Per Laursen var efterladt på noget, han ikke kunne lukke på tre pile. Og fint udlæg igen for Per Laursen. Hvis vi altså lige tager et lille kig over på de her gennemsnit, som to spillere leverer, så er det i høj, høj klasse. Det er altså sådan, når vi kigger på den danske standard. Altså hvis vi kan bevæge os over 80 i snit, så er vi ganske tilfreds. Og hvis vi kan bevæge os over 90 i snit, som Per Skau han gør lige nu, og også gør i sin semifinal, så er vi altså op der, hvor verdenstoppen kan have svært ved at hænge med. Ja, altså i DM, hvor vi for ganske kort tid siden fik kåret en overraskende dansk mester i form af Gitte Banke fra Fluen Sjælland. Stort tillykke til hende, og i pigerækken og drengerækken kunne vi altså overrække medaljerne til Annik Sonniksen og Dennis Johansen fra henholdsvis DK 26 Hvidovre og Fluen Sønderborg. Alt imens vi i morgen ved de danske mesterskaber får afholdt de mesterskaberne i dubbelrækkerne. Og det er altså både i herre, damedobbel, mixdobbel og juniordoblerne. Så efterlader han 170, Per Laursen. Og det ville da være prikken over i'et på et, igen, det er nødt til at sige, et fantastisk velspillet dansk mesterskab, hvor at der stort set ikke har været nogen overraskelser undervejs i turneringen. Alle forhåndsfavoritterne har virket til at spille op til niveau. Så har der ganske vist undervejs været opgør mellem spillere, som har mødt hinanden tidligere i turneringen, af topspillerne, som af den ene eller anden grund ikke har været seedede. Og dermed tidlige turneringen har stødt ind i hinanden, blandt andet Glenn Honoré og Mogens Christensen, som mødte hinanden allerede i anden kupkamp. Skal man alligevel pege på den største overraskelse? Må det vel nok tilfælde talentet Daniel Jensen, som spillede sig i en DM-semifinale med sejre over blandt andet Alex Jensen og Mogens Christensen, som er to etablerede landsholdsprofiler. Og så efterlader han altså 74. Han kan trøste sig af at være et point foran Per Laursen. Det kan man altså ikke bruge til så meget på det her tidspunkt i en dartkamp. Efterlader nu 4, dobbelt 2. Og sikkert lukket. På trods af en lidt skævert op på. Ja, og Per Skau, han griner lidt af det. Han var godt klar over. Han var ikke helt uheldig med det. Det var 58, han stod på. Ikke 54, Per Laursen. Og igen, jeg kan kun opfordre til, skulle man sende med spørgsmål, kommentar eller på anden vis have nogle inputs til den her kamp så, eller DM eller alt andet mellem himmel og jord, så skal jeg på bedst mulig måde
efter evnen forsøger at svare på de henvendelser, hvis I kommenterer på det her live kommentarfelt i forbindelse med den her livestream. Og havde altså en mulighed for at slå til og straffe et middel mod et udlæg af Per Skau. Det formodede han dog ikke, Per Laursen. Og så er muligheden der altså igen. Hvis han kan få en triple mere med nu. Sidder lidt akavet for Per Skau. Ja, det var svært for alvor at finde en ny triple efter den første. Han vil gerne have den til at sidde enten i venstre side eller øverst op i triplen for at kunne følge den op. Og så kan vi også se, at gennemsnittet er faldet en smule, men ikke desto mindre stadigvæk ganske høj standard af de to spillere. Skav i øvrigt, som virker til at være gået tilbage til sin gamle pil, efter han i en kort periode har spillet med en nyere dartpil, hvilket mærke så desværre ikke lige kan huske, men lidt uvant for en spiller som Per Skav, som gennem hele sin karriere egentlig bare har holdt sig til de pil, som han spiller med her. Laursen efterlader 44 maksimal pres på Per Skau. Super, og det var lige præcis det, der manglede. En kamp, der efterhånden måske var faldet en lille bitte smule niveau og intensitet. Nu er der pres på Per Skau. Indtil videre har de formået at holde udlæg. Skal forsøge at spille sig en smule nordpå. Havde måske et forsøg på en dobbelt anden der, så vil jeg godt lige have kameraet derover, for jeg lige kan... Ja, han gjorde sig forsøget. 28 scorede han altså, 68 tilbage nu. Og efterlade 48. Per Laursen, nu mulighed for første gang i opgøret at bryde udlægget. Og det er det her, han er så god til. Og stå til på de rigtige tidspunkter. Og det her karakteristiske, lidt håndelige, eller hvad skal man sige, sarkastiske smil af Per Skau i baggrunden. Og ja, så bliver der faktisk spurgt i kommentarsporet, om de to gange Per her skulle være fristet af en tur til Japan. Jeg ved faktisk ikke, om de har en forkærlighed for asiatiske lande, men jeg går ud fra, at der bliver spurgt til den landsholdstur til VM, som det danske landshold skal spille senere i år. Og der har de to spillere, Per Skau og Per Laursen, altså de seneste år ikke været fristet af at skulle spille på det danske landshold af hver deres årsag. Per Skau, som faktisk ikke spiller særlig meget dart, på trods af det niveau, som vi er viden til her, skulle man tro, at han brugt utallige timer i træningslokalet. Han har altså valgt efter sin karriere tilbage i 90'erne, at fokus det er mest af alt bare på at gå ud og spille de store mesterskaber i Danmark, og så bare hygge sig lidt med sporten. Mens Per Laursen i højere grad har lagt fokus i PDC-regi, hvor han deraf har været afskåret fra det danske landshold, men det mest oplagte bud på en eventuel kandidat til et VM skulle faktisk være Per Laursen, i og med at han ikke rigtig har haft succes på PDC-turen det sidste lange stykke tid, men han har altså ikke inden omkring den nuværende landstræners brutotrup. Der kan naturligvis gøres dispensationer, men nej, min umiddelbare vurdering vil være, at det er altså ikke noget, der tiltrækker de to spillere. Super dart af Per Laursen.
Og det er altså vigtigt, at Per Skau han hurtigt får svaret igen. Skal gå over en 18'er nu. Ah, det er skidt ting, der er Per Skau. Og så har han frit spil nu her, Larsen, på de 124. Behøver ikke gå over en triple anden. Ja, selvom han scorer 60, så er lidt utilfreds med det, så kan han altså med god grund alligevel holde. Ja, så bliver han måske alligevel presset her af Per Skau. Så er 7 uger alt. Ah, Per! Det der var på ingen måde godkendt. Nu har Per Skau alligevel mulighed. Lidt ud af ingenting. Det kræver dog en triple på en af de første to pile. Triple 20, dobbelt 20. Der var faktisk med to røde bull. Ej, jeg havde også gerne set to røde bull. Nå, top formentlig. Han har spadet trippelfeltet. Yes, top. Er det top nok? Så kræver han altså en mere. Der er den! Det der, det er Per Skau med altså absolut verdensklasse. Huha. Tydelig irritation hos Per Larsen. Jeg vidste godt, det var en mulighed, han får spildt der. Og Per Skau, jamen han har ikke nogen grund til at gå ind og kaste hurtigt. For klar over, at Per Larsen, han skal lige have lov til at irritere sig i baggrunden, og så er der ikke nogen grund til at gå ind og starte sit udlæg med det samme. Ganske rutineret af Per Skau, som er mange er kendt for at være mesteren af det her mentale spil i dartsporten. Netop det her mentale aspekt af sporten, som er så umanerlig vigtigt. Hvor Per Larsen og Per Skau, altså i min verden, må betegnes som de mest, jamen netop mentalt stærke spillere, vi har i Danmark. For det er netop det her mentale aspekt, der skal gøre forskellen fra at være en god dansk startspiller og fra at kunne levere på international plan. Hvor at Per Larsen altså de sidste mange år har formået at gøre det igen og igen ved PDC's VM, hvor han har leveret flere mindeværdige resultater. Jeg husker i høj grad en fantastisk præstation, da han fuldstændig udraderede John Part. Tredobbelt verdensmester i første runde ved det VM, og altså efterfølgende spillet en fantastisk kamp mod Dennis Priestley, og har også en historisk kamp mod den 16-dobbelte verdensmester Phil Taylor på CV'et. Og så måske den mest mindeværdige af alle, altså ved VM. For nogle år siden, da han spillede mod Terry Jenkins, hvor han fik en historisk nidarter serveret imod sig, men alligevel formåede at vinde opgøret. Og har altså ved de lejligheder vist, at Per Larsen den har spil til at være med hos selv de allerbedste. 140. Og Per Skau med en historie som nummer 1 på verdensranglisten, og har de seneste mange år jo ikke leveret de her internationale resultater, som hans niveau egentlig ellers berettiger til, men er jo bare et resultat af, at han ikke har valgt at spille med ved de her internationale stævner. Men jeg husker det år, han gjorde comeback, hvor at han kvalificerede sig til Winmore World Masters, hvor han var ganske, ganske få marginaler fra at spille sig op til scenekampene. Og ved den lejlighed, der var jeg altså en ung juniorspiller, og jeg så jo hurtigt det idol i Per Skau, som ved den lejlighed bare viste, hvordan en dartspiller skal optræde fuldt professionelt. Og i særdeleshed det her mentale aspekt, hvor han for alvor viser sig som en mester. Det gør han dog ikke her.
Oppe i dobbelt 20 nu. Så. Så Pelle Laursen starter i en 18'er. Så er det triple 20. For rød pull. Vi så tidligere i semifinalen hos mellem Ulrik Mein og Per Skau, hvor Per Skau han altså starter ud med at lukke de to første sæt i på 135 og 126. Så det er altså de høje lukker. Det er ikke noget, der har været fremmed for os i dag ved det her DM. Så skal han bevæge sig en smule til venstre for den pil. For altså at holde udlæg. Det kan blive kampafgørende, hvis ikke han formår at gøre det. Og så et sjældent udbrud af Per Skau der. Plejer at være meget afdæmpet med sin jubelscener, men her der viser han altså alligevel vigtigheden af at spille sig foran 4-3 og holde sit eget udlæg på et kritisk tidspunkt i kampen. Også vigtig, vigtig trippel af Per Laursen fra Låsby. Det her, det er forrygende dart. Ganske enkelt forrygende. Per Skau, han viser klassen. Og i det hele taget forrygende, at vi kan få lov til at se det her dart. I så høj en klasse i en DM-finale. Præcis som det også var tilfældet sidste år i finalen mellem Per Skau og Ulrik Mein. Som jeg, og lad os da lige følge det her lidt nærmere, altså fire pile inde i en nidart, det skulle naturligvis lige nævnes. Men altså, sidste år, hvor finalen altså bestod mellem Per Skau og Ulrik Mein, som til dags dato er det bedste dart, jeg har set på dansk grund. Det var en forrygende finale. Og på dansk grund, det er måske så meget sagt, men i hvert fald i danske turneringer, hvis man ser bort fra Denmark Open, Denmark Masters, altså igen en forrygende finale, blandt andet hvor Ulrik Mein også var fem pile inde i en eventuel nidarter. Og hvor Per Skau ved den lejlighed også vist virkelig høj klasse. Og så må man også tage hatten af for Per Skau, som altså sjældent optræder til de danske stævner. Spiller gerne Denmark Open, Denmark Masters, det jysk-fynske mesterskab og altså de danske mesterskaber. Og så ikke meget mere end det. Hvis Assens første hold, de har lidt svært ved at stille med fire spillere i den danske første division. Jo, så træder han gerne til. Men så skal det også være på yderste mandat. Hvordan han så alligevel formår at sætte sig op til de her stævner og levere gang på gang, det er mig en gåde. Og så snart jeg finder ud af, hvordan han gør, så skal jeg nok formå at få den formel sat på flaske, og så skal jeg nok tjene penge på det, for det er altså en egenskab, som alle dartspillere vil ønske, de havde. Og så skal man selvfølgelig ikke underkende al den træning, der har lagt bag det talent, som Per Skau han har i dag. Og selvom han måske ikke træner så meget mere, så dengang han for alvor gjorde sig i dartverdenen tilbage i 80'erne og 90'erne, så blev der altså lagt utallige træningstimer i det. Ellers en gylden mulighed for at have brugt udlægget. Men det er formentlig påkrævet nu for Per Laursen op i en høj 20'er. For at efterlade dobbelt 20. Ej, det er klasse! Det her altså, jamen jeg siger det igen. Ganske enkelt fremragende. Jeg anerkender, at de to spillere, de er godt klar over, at de formår at presse hinanden til det yderste. Og de her snit stabilt over 80, så er vi altså op ved noget, hvor det for alvor ligner international standard. I særdeleshed i forbundet BDO.
også imponerende, at de to spillere siden har været i gang. Fra tidligt i formiddags altså leverer fortsat. Det siger altså også noget om en vis professionel tilgang til spillet. Hele tiden at formå at være fokuseret, og er der en, der optræder professionelt på den danske dartscene, så er det Per Laursen. Man ser ham ofte rende rundt på træningsbanerne, længst henne for sig selv, hvor han kan stå så isoleret som muligt, for ikke at blive distraheret af folk, der skal komme over med en venlig kommentar. Ikke fordi han ikke sætter pris på det, men han er godt klar over, at det vigtigste for at opnå succes, det er altså den her koncentration, hvor mange andre dartspillere har en tendens til at også sætte stor pris på det sociale aspekt af sporten. I hvert fald i højere grad end Per Laursen. Så er det alligevel lidt stillestående der. Og nu her, hvor kampen er ved at gå ind i sin afgørende fase. Han skal have en trippel med nu, Per. Det får han. Hvis ikke han havde fået det, så lignede det altså Per Laursen, som havde serveretten i forhold til at gå ind og bryde udlægget. Nu er det omvendt Laursen, som er nødsaget til at få en trippel med. Og vi så altså, at de var ude i sidste afgørende læk i damernes finale. Det kunne om meget vel ligne en tendens, vi ser her, hvor det altså er først til 6 læks. Hvis Per Skau, han holder sit udlæg her, og Per Laursen går ind og holder sit eget, så er det altså kast mod bulle, der afgør, hvem der skal have udlægget sidste afgørende. Men lad os tage det. Så frem den tid, den kommer. Vigtig trippel. Super vigtig trippel for Per Laursen, som gør det meget, meget nemmere for sig selv, hvis det skulle vise sig, at han får muligheden igen. Så tidligere, Per Laursen lukker den her på to pile, kan Per Skau gøre kunsten efter. Måske ikke på to, men han har stadigvæk muligheden på tredje pilen. Og så har vi muligheden. Ja, så kan han vælge en 5'er eller en 13'er. Vælger en 17'er for at efterlade dobbelt 14. Ej, ganske, ganske få centimeter fra at bryde udlægget. Og så, Per Skau. Det er nu. Du skal så til for at holde dit eget udlæg. Og nu kan det altså være det sidste af afgørende læg. Eller i hvert fald det sidste læg i kampen, hvis Per Skau, han kan bryde udlægget. I hvert fald en skidt start af Per Laursen. Altså Per Skau med 4 danske mesterskaber på CV'et, på trods af en 15-årig pause fra sporten. Per Laursen selv med 3 danske mesterskaber på CV'et. Det sidste skal vi dog helt tilbage til 2008 for at notere. Har dog optrådt i flere DM-finaler siden da. Blandt andet i 2015, hvor en overraskende Frank Andreasen stjal medaljerne ved det danske mesterskab. Sidste år var det altså Per Skau, der løb med guldet. Og Per Laursen, han er ikke uheldig her i sit eget udlæg med, at Per Skau, han også i hvert fald ikke er for god til at straffe Laursens dårlige scorer. Ja, nu begynder det for alvor, Line, vi skal ud i sidste afgørende. Og det synes jeg helt ærligt også, at det her, den her finale har fortjent, og jeg synes i lige så høj grad, at det her Danmarksmesterskab har fortjent det, for det har som sagt været
et umanerligt velspillet dansk mesterskab, og skal jeg på egen regning sige, og nu har jeg trods alt været med til stort set samtlige danske mesterskaber siden, ja, nogle år. Nu er jeg jo ikke så gammel endnu, men i hvert fald siden 2012, så må, altså det er det bedste danske mesterskab, jeg har været vidne til, niveaumæssigt. Også ude i guldkampene, hvor der ikke er nogen af de store forhåndsfavoritter, der ligesom er faldet igennem. Altså niveauet har bare været højt for alle spillere. Og finalen lige nu, det var i sandhed op til det her DM, som vi har været vidne til indtil videre. Kunne måske godt i et drømmescenarie have været en anelse højere på de her gennemsnit, men spændingen, det kan vi på ingen måde tage fra det her opgør. Og så 106, det er det, vi kalder en Laurits. Han er så kendt for at lukke lige præcis den her. Det skulle ikke være første gang. Og tro mig, der sidder flere, som kender Per Laursen derude og tænker, at det skulle på ingen måde have været nogen overraskelse, hvis han havde lukket de 106. Som sagt, altså kendt som en Laurits. Som udtryk for, at det er en signaturlukning for ham. Og så kommer vi ud i det, som vi har siddet og håbet på. Sidste afgørende læk. Og publikum, de rejser sig trods alt her til det sidste afgørende. Nu er det altså en pil mod Bull, som skal afgøre, hvem der har udlægget i finalen ved det danske mesterskab. Den ene pil kan meget vel være den mest afgørende pil ved hele det her danske mesterskab, hvor der er blevet kastet flere tusindvis af pile. Og udlægget tilfalder altså Per Skau. Her hvor vi altså endnu ikke har set et eneste brud af udlæg. Så fortsætter det, som det hidtil har gjort, så vil vi altså fremtidigt kunne referere til Per Skau som femdobbelt dansk mester, mens Per Laursen lige nu forsøger at jage en udligning. Han holder altså i den grad kadencen, Per Skau. Har en trip med hver indgang, og det er lige præcis det, han skal forsøge hele tiden, lægge pres på Per Laursen. Men Per Laursen, det vi talte om tidligere, han kan, når det skærper til. Det er det, der adskiller de her topspillere fra de almindeligvis gode dartspillere, men som alligevel lige mangler det sidste. Det er denne her kvalitet, som man altså bare ikke kan sætte ord på. Det er det her mentale aspekt. Det, der adskiller drengene fra mænd. Det her med at levere, når det for alvor strammer til. Og det kan de her to herrer. Per Skau gør det igen. Og Per Laursen skal over en 18'er. Og selv hvis han har fået en trivel med der, så har han altså ikke efterladt mulighed på en lukker. Skulle have været over en 18'er på anden bilen, men det er så ikke så gældende nu alligevel. Faktum er 171 tilbage for Per Skau. Og 202 for Per Laursen. Den spiller, som kan formå at lukke sin score i 6 pile, vil formentlig være spilleren, som løber med det danske mesterskab. Og det er Per Skau også godt klar over. Så derfor er han naturligvis frustreret over de her to første pile. Kun 45. Med en god score nu, så kan Per Laursen altså stjæle favoritværdigheden. Og så man kan se på gennemsnittet også, altså ikke noget, der adskiller to spillere. Kunne med fordel være gået mod Bull. Per Laursen får efterladet 97 i stedet for de 102. Det havde været noget, der havde været muligt at lukke på to pile frem for tre. Per Skau har nu muligheden igen på de 126. Nej!
skidt første pil. 64 scoret, har nu 62 tilbage. Så er spørgsmålet, om han vælger en triple 10. Gør han formentlig. Efterlader 52. Nu har Per Laursen altså muligheden. Yes, så skal han over have en 6'er eller en 10'er. Med muligheden for at udligne statistikken i danske mesterskaber. Nej! Få centimeter. Han har altså haft muligheden, Per Laursen, på at sikre sig karrierens fjerde danske mesterskab. Nu er det omvendt. Per Skau, der har muligheden. 52. Skal han være sikker og gå over en 12'er? Han tager 20'eren, slutter røvel, ned i dobbelt 16 nu, for at afgøre et fremragende dansk mesterskab for andet år i træk. Per Skau, den tidligere verdensætter, løber med guldmedaljen. Fremragende, og igen stor cadeau alligevel til Per Laursen. I det hele taget to store cadeau til de to spillere, som har leveret en mindeværdig finale. I hvert fald en finale, jeg vil huske meget, meget længe. Per Laursen, som i den grad leverede, men alligevel må tage til takt med sølvet på baggrund af en fantastisk præstation af Per Skau, som altså igen gør det, som kun han kan, stille op til et dansk mesterskab uden at have lagt alt for mange træningstimer i det. Men motivationen er der, koncentrationen er der, talentet er der, og den mentale styrke er også på plads. Han har simpelthen den X-faktor, der skal til. Og kan fortjent kalde sig dansk mester for andet år i træk. Og er det i virkeligheden det, der skal afgøre diskussionen om, hvem der er den største danske dartspiller gennem historien? Er det Per Skau, eller er det Per Laursen? Bedømt på i dag er det naturligvis Per Skau, men den diskussion vil formentlig fortsætte flere år endnu. Det kan vi i hvert fald håbe på, for det er to spillere, som beviser, at de har niveauet til fortsat at være med, hvor det for alvor er sjovt. Igen stor cadeau til Per Laursen, som gjorde fin figur, men alligevel må tage til tak med sølvet. Og dermed, så må vi runde af. Stort tillykke til de danske mestre. I morgen vil der også blive spillet med ved DM. Vi må desværre beklage, at vi livestreamer ikke ved den omgang, men man er meget, meget velkommen her ved Sportsvej nummer 21 i Esbjerg. Kom ind og tag et kig forbi, hvor der altså vil blive spillet DM i dubbelrækkerne. Herfra er der ikke så meget andet at sige end at give ordet videre til dagens caller, Carsten Jeppesen, og sige tusind tak, fordi I gad at se med. Tusind tak for et godt DM. Og så ses vi derude. Ja, som sagt, tusind tak for i aften. Tak for nu.